Steppe, skal vi ikke lege gemmeleg? Skal vi ikke lege gemmeleg? Jo, kom så. Mest fordi du laver stående væsen, så kan vi godt. Okay, Steppe. Ja, Så du gemmer dig bare. Okay. Så. Jeg lukker øjnene. Nå. Bundet? Nej, det er ikke fair. Så nu gemmer jeg mig. 1, 2. Okay, jeg har en ting, jeg lige vil sige til dig. Nu, når jeg er så god til at gemme, og du er stor til det, skal vi så ikke melde os til Hunger Games? Mener du ikke Hunger Games? Nej, whatever. Det er lige meget. Det er Hunger Games, okay? Hvad er det her? Ja, det er jo Hunger Games ting. Hunger Games. Jeg regnede med, at det var en cheeseburger. Ja. Nå. Steppe, vi kører. Ja. Vi kører! Hej alle sammen. Her sidder en busk. Herinde, hvis I er dumme hjemme, derude kan se det. Busk. Busk, okay? Det er busk. Ja, vi har fat i en bus. Ja, undskyld. Altså, og vi vil slutte videoen her. Ja, og vi vil fortælle om den nye karakter. Steppe. Og ja, fortæl lige hurtigt, hvad du er. Jeg er dum. Perfekt. Vi ses i næste video. Fuck yeah.